Så starter vi her med den første mundtlige aflevering til fysik. Vi starter med at have noget vand, der er ved 273 Kelvin, og det er lige med 0 grader Celsius, det vil sige det er på frysepunktet. Så sætter vi varmen op og varmer det op til lige lidt over kogepunktet. Og de her molekyler her, de er begyndt at være meget mere aktive, og de er begyndt at rotere og nærmest få nogle lidt meget aktive bevægelser. Hvis der vi hæver den over kogepunktet, jamen så begynder de jo faktisk også at gå højere op i karret og rotere mere om sig selv og være sådan meget mere aktiv. Men de splitter ikke, altså de splitter ikke op i hydrogen og oxygen. De forbliver samlet. Altså et hydrogen og 2 iltmolekyler. Og så afkøler vi dem ned til, jo længere vi køler dem ned, jo mindre aktive bliver de. De begynder faktisk at sådan hænge sammen, hvis der man kan sige sådan. Altså, men nu er vi også langt under frysepunktet jo. Altså vi nærmer os 273 grader, eller minus 273 grader Celsius. Så det er koldere end flydende kulsyre. Og de ligger faktisk helt stille nu. Ja, næsten helt stille.